skruet lidt ned for lyden. Bare lidt ned, så vi lige kan... Bare lige lidt ned. Bare lige lidt ned. Men jeg tænker bare, det er fint det der, så... Hvad er det? Det er sgu ikke noget. Det er, hvad vi skal høre. Skal vi høre lyden? Sådan der. Jeg ved ikke, om det kommer til at lagge det her, men... for mig, der... lægger det ikke. Nu skal I lige se min settings, fordi det skal jeg ikke gøre. Jeg spiller på ultra høj og sådan noget. Bare lige sådan... det skruer op på højeste. Og det her, det er optaget med min gamle computer. Ja, jeg har sådan en Toshiba nu. Ja. Så... det var godt. Jeg tænker bare lige, at jeg vil gå i gang med at køre lidt. Vi har sådan en jernrørs. Det er den første mission, man får i hele spillet, hvis man kan kalde det missioner. Og så jeg har altid haft sådan, at jeg kører med sådan nogle her. Det gør jeg lige bedst. Jeg kører med ret. Hvis I kunne sådan lige høre det, eller måske. Ja. Fuk. Jeg skal måske lige have ændret bremserne og sådan noget. Nej. Åh. Det var lige fordi jeg kom til at trykke. Det var mappet. Yes. Yes. Første episode her, den tager vi lige uden sådan musik i spil og sådan noget. Og så næste, den tager vi sådan med lyd i spil og sådan. Ja. Jeg skal lige nogle små justeringer til først. Når man lige spiller første gang, altså. Det. Så bremsevæksten skal lige være lidt høj op. Jeg skal gerne kunne bremse hårdt. Sådan lige på hårdt. Vi skal godt, jeg tænker godt, vi skal have sådan en Scania. Og så skal vi have en Mercedes. Ja, jeg tænker bare, vi tager en... Hvad tager vi? Det er lige det. Hvis vi tager en Mercedes, det kunne vi godt. Sådan en Benz, så der er Mercedes-Benz. Sådan en kunne vi godt tage. Det er lidt af en intro, jeg fik lavet i dag, hva'? Ja. Ja, jamen den bremser af helvede til. Det er det. Jeg havde ellers lige... hvad jeg tænkte til. Ja. Og så skal der akkurat komme lys lige i det, jeg skal der. Dreje den. Men det kan godt være, at vi skal have en Volvo. Det er jo det, jeg gør. Jeg har sådan en anden en. Så vi bruger en. Hvis I vil se den, så... I kan op i en anden video. Jeg ved ikke, om rettet larmer helt livet. Men det håber jeg ikke, det kommer. Og jeg vil lige her nu, har jeg begyndt at spare sammen til sådan en nyt headset. Eller ja, nyt headset og en studiemikrofon, hedder det. Ja, det er det, jeg mener med dårlige bremser. Jeg tænker sådan, at når jeg får fat i en ny studiemikrofon, i stedet for det headset her, ja, så får jeg sat med kvalitet.
vi bare gjort igen. Ja. Det var fremragende. Så fortsætter vi bare. Så skal vi ud have noget... Jeg tænker lige her i starten, at jeg bare lige sådan... Jeg ved ikke, sådan lidt... Lidt på geføden. Så han var lige lidt høj, så vi kan komme igennem en start. Vi tager bare sådan en 3 timers kørsel her. Sådan en dejlig Volvo. Sådan en kan jeg godt lide at køre i. Så er der måske nogen, der spørger mig, hvorfor jeg ikke lige har facecam på, fordi det skal nok være nogen, der gør. Det var lige det der, du ved nok, at når man ikke rigtig har noget facecam til lige nu, så er det sådan lidt facecam, der ser for en gammel. Det er gamle computer, jeg har nu. Det er sådan lidt... Det er jo egentlig min gamle computer. Kan jeg godt se lidt. Jeg får min nye computer her snart. Jeg regner med her i... De siger, at den kommer på tirsdag, tror jeg. Så, ja. På tirsdag, der skulle den gerne komme. Det er ikke der, vi skal ind. Der. Så det bliver rigtig dejligt. Når den kommer. Det gør den nemlig. Og i dag er det, søndag. I dag er det søndag. Jeg skulle gerne komme om 2 dage. Så det bliver rigtig spændende at prøve at få en computer, der virkelig er god. Det er bedre. Kan man ikke sige sådan lidt alting. Jeg synes, det er en god værd, jeg har lige nu. Det synes jeg. Men altså, jeg tænker bare, det skal ud af. Så giver vi en gas. Jeg ved ikke rigtig, måske lægger det for jer, men altså. Så nær. Så nær. Det bliver så kedeligt. Men altså, hvad kan man gøre? Når man har lige bestemt, man skal i den her video, eller skal det ikke være lys på og sådan. Ja. Næste video, der kommer der lys på sidst. Vi hører noget der træ, eller sådan noget. Det kunne faktisk godt. Men altså, man kan godt regne ud på den her serie. Den bliver bare mig, der sidder og kører. Bare kigge. Første episoden bliver lidt kedelig. Jeg tænker bare, at vi kører den her tur her. På 3 timer så. Og så når den er færdig, så står vi lige optagelsen. Det kan godt være, at vi lige optager noget mere. Det tror jeg. Jamen, så kører det.
kan da ikke være så svært. Det kan slet ikke være så svært. Svært. Altså, jeg går helt dem hjem lidt. Hvad er det her? Det er en Volvo. Så den er med bremsen i, men helt ærligt. Hvorfor lægger den nogle gange det ikke? Det kan jeg ikke helt forstå. Jeg skulle gerne blive bedre. Ja. Der er nogen, der er kloge til at køre rigtigt. Virkelig, så må jeg godt sige, det her det er lastbil, der overhaler, det er nok ikke lige mest sikre. Mest lovlige, men altså, hvad kan man så gøre? Jeg skal frem i livet, jo. Eller, hvad skal man sige, gå hurtigere frem i livet. Jeg tror, det er bedre. Jeg må lige sige, hvad I vil have noget let's play af. Lige nu der er kun lige ting her. Eurotruck. Og den var nok kun på 10 afsnit, og så giver jeg ikke mere. Så har jeg kigget mig alt for meget. Tror der gik heller ikke en ud hver dag. Måske en hver uge eller sådan noget. Vi kan godt tage væk lidt. Jeg kan godt tage at spænde os i sko, hvis det er det. Det var det noget, der skulle være lidt sådan interessant. Men altså. Men I skal bare lige vide en ting. Når jeg spiller CSGO, så råber jeg rimelig meget nogle gange. Fordi det er vildt uretfærdigt nogle ting. Nogle hackers, der er sådan lidt irriterende. Det kan jeg godt nok ikke lide. Men skal vi ikke bare lige komme til hovedsagen? Jeg ved faktisk ikke, hvad hovedsagen var. Men altså. Hallo. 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 Nu er det motorvej, men altså det er lidt. Det er jo det samme. Vi kører med eurostrøger der. Hvis der er nogen, der vil have, at vi skal køre med danske kroner, så kan vi godt gøre det. Altså, jeg vil danske kroner, men altså. Skal vi ikke bare køre med det? Med det euro der. Det er også meget nemmere at finde ud af, var. Overhovedet ikke. Jeg er allerede snot forvirret. Så får I en bøge. Nej, det gjorde vi godt nok ikke. Jeg melder min lastbil ryg. Så får vi ikke nogen fartbøger. Det er det. Jeg tror, det her det er virkelig kedeligt at se på. Det tror jeg. Måske jeg lige skal skrue lidt op for mikrofonen. Men det er sådan nogle små ting, der lige skal tages ved hånden og sådan noget. Det er ikke rigtig noget. Men altså, som I kan se, så er det sådan noget her, vi kommer til at gøre med. Så tænker jeg bare lige noget musik ind. Måske. Hvis vi kan finde noget.
musik at lægge ind over, så gør vi det. Enten om Minecraft musik eller sådan et eller andet, det er faktisk rimelig ligegyldigt hvad. Jeg har faktisk noget Minecraft eller andet. Der var en team, det kunne vi jo lægge ind. Det kunne vi. Så bare sidde og spille en dag en team, helt team. Sidde og spille Roblox. Bare ligge og køre derud af. Hej. 80. Jeg kørte det 70. Sådan er det lidt irriterende. Det er også det, man spiller sin diesel på. Nu kan jeg bare. 11 minutter til bare over. Jeg kan godt høre, at jeg er lidt livsgivet, men altså. Det er dansk. Det er dejligt. Sådan er rigtig dansk, han gør. Det kan jeg godt love dig for. 2 minutter tilbage. Jeg har ingen anelse hvor når videoen bliver. 5-10 minutter. Det er mit gæt i hvert fald. Ja. Nå. Så kan de lære at sætte det til grønt næste gang. Der skulle vi ind. Skal vi lige se mine bakkeskills? Skal jeg da. Det er syge skills, det der. Bare lige ind i væggen foran mig. Så kan man tale om skills for. Det der, det var vist lidt vildt, hva'? Nå. Tak. Virker. Her bliver... Skal jeg lastbil? Til salg. Splinter nye Scania lastbiler til salg. Vi har autoriseret Scania lastbiler. Vi tilbyder et bredt udvalg af forskellige opsætninger og kan også foretage specifikke tilpasninger. For at det vedkomme dine ønsker. Du er altid velkommen til at besøge vores showroom i Hannover. Måske har vi lige netop den lastbil, du altid har drømt om. Venlig hilsen, din Scania forhandler. Det var da dejligt. Det var det. Nå, men jeg tænker bare, skal vi ikke bare sige farvel? Det tror jeg. Farvel så.